Hej vandmand, så blev det juli måned, og du skal selvfølgelig have nogle kort. Jeg vil lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for kun at få beskeder kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Du kan se mine ydelser og priser under tjenester på min side inde på Facebook, din klaverjant Vicky Strot. Og den her læsning, den gælder vandmand, sol, måne og ascendant. Når det så er sagt, så må vi hellere komme i gang, fordi der sker jo en masse i juli måned. Det første kort, du har fået, det er styrken. Så du føler dig særlig stærk i den her periode. Der vil være særligt et menneske, som beskytter dig. Det kan for nogle af jer også være flere personer, der er tale om. Men vi har løven, som simpelthen går ind foran kvinden her på billedet og beskytter hende. Og løven er klar til at angribe hvem end der skulle komme af fjender i nærheden. Så der er altså nogen, der passer på dig i den her periode, og du er ekstra beskyttet af gode venner omkring dig. Så det er jo ikke så tosset. Der bliver nogle valg, du skal træffe, fordi vi har 9 bærer. Og 9 bærer, det handler om en masse dejlige muligheder, som bliver tilbudt for dig. Vi har bærerne her, og vi har kvinden i midten, og det gælder altså også, selvom du er en mand ude på den anden side. Så du kigger på de her muligheder, der er. Det kan være, at du skal overveje, hvad er det for en uddannelse, du skal starte på? Hvad er det, jeg egentlig gerne vil med mit liv? Hvad er det for noget arbejde, jeg skal søge? Hvad er det for en rejse, jeg skal på her i sommerferien? Det kan være et væld af forskellige beslutninger, du skal træffe, men det er noget, der gør dig glad. Det er noget, hvor der er positive følelser involveret, fordi vi har vandet for neden af hendes fødder. Hun sidder i en stor, flot lilje, der er sprunget ud. Så du udvikler dig meget her i juli måned, og du lærer nye facetter at kende omkring dig selv. Og du er bare mere i harmoni med dig selv. Men der er altså en hel del valg, der skal træffes i den her måned. Så du må ligesom gøre dig nogle overvejelser. Hvad er det, du gerne vil, for at du kan komme derhen i dit liv, hvor du gerne vil være? Det er i hvert fald noget, der kommer til at fylde rigtig meget. Og for at du ligesom kan nå frem til, hvad er det rigtige for dig, så har vi 4 svær. Det betyder, at du er nødt til at gå i en eller anden form for meditativ tilstand. Du er nødt til at trække dig lidt fra omverdenen og mærke efter, hvad er det egentlig, dit indre siger til dig, der er vigtigt for dig. Er du i det rigtige forhold? Er du på det rigtige arbejde? Hvordan er det egentlig, du har det lige for tiden? Måske det har været en særlig hård periode for dig, og du i det hele taget bare trænger til at restituere og passe på dig selv. 4 svær, det handler om at passe lidt på sig selv. På kortet, der ser vi en mand, som sidder og mediterer, og du behøver ikke nødvendigvis at gå i meditativ tilstand. Det kan lige så godt bare være, at du vælger at sige, nu trækker jeg stikket, og så tager jeg på ferie, og så skal jeg bare give den gas og have det rigtig rart. Men det korte er det lange, så passer du ligesom lidt ekstra på dig selv, når 4 svær kommer op. Der er også mange beslutninger, der skal træffes, så det er også vigtigt, at du ligesom gør dig de her overvejelser. Når vi har med svær at gøre, så handler det rigtig meget om vores tanker, så du tænker rigtig meget, uanset hvorhen du befinder dig. Hvis ikke du mediterer, så vil du altså have godt af at meditere og bruge noget tid på det. Gå ind på YouTube og søg på Jason Stevenson. Han laver nogle fantastiske videoer. Han har en knalddygtig stemme, eller en knaldgod stemme, synes jeg.
Og han laver videoer helt ned til 3 minutter. Så det er i hvert fald ikke fordi, at det skal være en undskyldning, at man ikke kan koncentrere sig. For 3 minutter, det er da ikke for meget og for langt, og du vil have godt af det. Når det så er sagt, så har du The Fool. Og fjolset er jo et fantastisk kort, for det handler om at skal ud og tage nogle chancer. Hvis jeg ellers kunne få kortet op, der er nogle valg, der skal træffes, og de her valg gør, at du springer ud i det. Du tænker nok ikke så meget over det. Du har tænkt rigtig meget over det. Det er forkert, det jeg siger. Det er, du tænker rigtig meget over det. Og nu har du altså valgt at hoppe ud med begge ben. For nogle af jer, der handler det om en ny kærlighedsromance. For andre, der handler det om en arbejdssituation. Men for største delen, der får jeg det altså ind som en rejse, I skal på. Altså enten en rejse her i sommer, eller en rejse, der er ved at blive planlagt. Når jeg siger rejse, så kan det også være i forbindelse med noget arbejdsrelateret, hvor man skal være væk i en længere periode. Men der er i hvert fald ligesom nogle brikker, der skal hænge sammen, for at puslespillet passer sammen i sidste ende. Men du vælger i hvert fald at tage ja-hatten på og kaste ud i det, selvom det er lidt angstprovokerende. Det kommer så også til i juli måned, at du kommer til at gå lidt i forsvar. Du kommer i hvert fald til at føle dig lidt angrebet. Vi har de 7 stave, og vi har kvinden her, som står i døråbningen. Så du vil rigtig gerne være smart i en fart, skulle jeg til at sige, og kaste dig hovedkunst ud i det her nye projekt. Men noget holder dig altså tilbage, eller også så tør du måske alligevel ikke helt, fordi du går lidt i forsvar, du bygger det her, den her mur op, som ikke rigtig formår at beskytte dig. Så hvad er det du beskytter dig selv for? Er du bange for at lukke en kærlighedspartner ind i dit liv? Er du bange for at skifte arbejde? Er du bange for at tage ud og rejse og skal være væk i en længere periode? Altså alle de her spørgsmål er rigtig gode at stille dig selv i forhold til, hvad er det du føler, du skal forsvare dig sådan for. Fordi du trænger til den her nye begyndelse. Du trænger til, at der skal ske noget nyt. Så hvorfor er det, at du lige pludselig har så meget modstand på, at det her det skal ske? Det er jo noget, du hele tiden har vidst lå i kortene. Og du trænger så meget til den udvikling. Så du blokerer altså lidt dig selv på nuværende tidspunkt. Når det så er sagt, så har du fået 3 bæger. Og altså, men du kan jo næsten se, hvordan den her kvinde, hun springer ud af den her lilje, og det vælter ud med vand til alle sider. Så for mange af jer, der er det altså modstand på kærlighed, men hvor du alligevel til sidst kommer til at give efter, fordi vi har vandet, der springer til alle sider, og vand, det er trods alt følelser. Kortet er positivt, fordi vi har de lyse, og vi har de varme farver. Vi har vandet for neden, og det er fuldstændig fladt og glat og lækkert. Så det kommer altså til at gå lejende lidt, når du først får smidt det her forsvar, og du ligesom går ind ad døren, i stedet for at blokere, at andre kan gå ind ad den. Tre bager handler altså om noget positivt, der skal til at ske, så er du sat i et kærlighedsforhold, så er der altså en positiv udvikling i forbindelse med dit privatliv. Og for nogle af jer, der handler det altså om nogle ting, der falder på plads i forbindelse med dine arbejdsrelationer, og for andre handler det bare om, at nogle konflikter, der har været i forbindelse med nogle mennesker, du holder af, de falder på plads. Prøv lige at se den her kvinde, hun står i den her røde dragt, og rød, det er et symbol på begær, og det her med at ønske og virkelig ville noget. Hvad er det du ønsker og mangler i dit liv, fordi det kommer her i juli måned.
Det næste kort, du har fået, det er Innocence. Så husk, at du er bare en sjæl, og du er også sendt her på jorden for at lære. Og det er okay at være lidt dum en gang imellem. Vi skal alle sammen lære i det her liv, også selvom at vi er 80. Så hvad hedder det? Så vær lidt uskyldig og trøst dig lidt og læn dig lidt op af din af din rock her. Når det så er sagt, så har vi månen, og jeg er jo kæmpe fan af månen, og månen, når månen dukker op i tarotkort, så handler det om, at du skal stole på din intuition. Så du skal altså være særlig opmærksom på, hvad dit indre fortæller dig. Apropos den her meditative tilstand, du ville have godt af lige at trække, træk dig lidt væk, og så lige mærke efter, hvad sker der her. Vid, at alt er muligt, possibility, alt er muligt for dig. Du skal bare turde tro på, at du også kan sprede dine vinger, og så kan du også flyve. Ja, selvfølgelig ikke i bogstaveligt forstand, men den, der bærer viljen i hjertet, kan få alt til at ske. Er det ikke sådan, de plejer at sige? Reflections. Det handler om, at forene dit følelsesliv, så du har altså noget modstand omkring nogle følelser, uanset om det er kærlighedspartner, om det er i forhold til dit arbejde, om det er i, hvad søren det er i forhold til, så er det ligesom om, at du ikke rigtig vil være ved de her følelser i forhold til, hvad er det, du mærker nede i din mave. Og reflection kommer simpelthen, fordi at du skal forene dig. Du kan se, havfruen hernede, hun bliver til et med kvinden på stenen her. Så du skal altså forene dig med dine følelser. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også trukket en krystal, og du har fået en peridot livslektioner. Du kan slippe fri af tilbagevendende negative mønstre ved at bede om at få kendskab til den læring og velsignelse, som de indeholder. Ja. Kære vandmand, det var, hvad jeg havde til dig i den her måned. Tusind tak, fordi at du kommer med alle de her dejlige kommentarer. Det varmer mit hjerte, og jeg bliver glad for hver eneste af dem, også selvom jeg ikke altid får svaret. Send mig en besked, hvis du vil have en privat læsning. Jeg har som sagt sommerferie nu, og det er ikke til at vide, hvornår jeg tager billetten sydpå. Men kontakt mig, og så finder vi ud af det. Må du få en helt igennem fantastisk juli måned, og vi ses igen i august. Ha' det godt. Hej.